Her har vi lige en lille gennemgang af øvelserne. Helt almindelig dumbbell snatch. I bestemmer selv, om begge hoveder eller et hoved skal i jorden. Bare for, at vi ikke skal gøre det mere bøvlet end allerhøjst nødvendigt. Næst har vi almindelige setups. Vi skal lige op og røre på vores snørebånd en gang. Det er sådan vores eneste standard. Goblet squats. Hoften under knæene under de 90 grader, som vi kender. Mountain climbers, der skal vi have en til hver side af en rep. Vi vil gerne op og ramme lige sådan på triceps albue. Shoulder to head kender vi også. Ned på skulderen, op strakt over hovedet. Helt almindelige burpees. Ned og ligge på mausi og op og lige og hoppe en gang. Så har vi dumbbell deadlift, og ligesom med snatchet, så er det bare et hoved, der skal i jorden, for at gøre det nemmere for os at holde standarder. Devil's press kender vi også, vores burpee, ned på mausi, og så op og snatch en gang op over hovedet. I bestemmer selv, om I vil køre alternating eller alle på samme arm. V-ups har vi ikke rigtig en standard andet, end at vi skal ned og op i nogenlunde et V. Dumbbell hang high pull. Der mister de lige at skrive hang ind i selve oplægget der, men det er det. Og dumbbell leg liftovers her. Der skal vi have benene på hver side. Der er det en rep til en side. Vi skal have hænderne foran hoften. Det er den eneste standard, jeg tænker, vi lige sætter på den her øvelse.